du gøre det igen? Vil du starte på den måde igen? Hvis min søn kommer og spurgte mig, om han skulle gøre det, så er det faktisk nok sige nej. De chancen er utrolig lille. Du lavede et break-even på 10 måneder. Mindblowing. Altså, hvor jeg tænker, hvad? Forretningen blev faktisk bygget på kviklån. Min første kapital til Restaurant Nordlyst kom fra et kviklån. Det var 2 forskellige steder, hvor jeg cirka fik 250.000 hver sted. Hvor man møder personen først, som kommer og siger, jeg har en drøm, og jeg har en historie, jeg har det her. Hey foodies, velkommen til The Food Empire afsnit 4. Det er helt sindssygt. Vi er allerede på 4 afsnit. For jer, som ikke har mødt mig før, eller har været med til at se nogle af vores tidligere afsnit, mit navn er Mikkel Schaffi. Jeg er nok restauratør helt ind til benet. Har været i gang i knap 30 år, lige fra frokostordninger til Michelin-stjerner, alt in between. Har haft nogle gode opture, har i den grad også faldet hårdt ned under brædderne og samlet mig op igen. De sidste 5 år har jeg koncentreret mig om street food og lavet et lille community, der hedder streetfoodies.dk. Og det er nok om mig. Nu hopper vi lidt videre, for jeg er virkelig spændt. Min gæst i dag er ikke en typisk restauratør. Han er ikke udlært kok. Han er ikke sommelier. Han har ikke været restaurantchef i flere år. Han er faktisk kommet fra jakkesæt, corporate-verden. Lidt atypisk. Men ikke desto mindre, så har han de sidste 6 år, jeg mødte ham i 2019 første gang. Sidste 6 år har han nok lavet en af Danmarks mest markant restaurantgruppe. Med over 17 steder, lige fra den lille bistro, Michelin-stjerne, bageri med mere, og succesen den fortsætter. Man kan nærmest sige, at han kan gå på vandet lige pt. Jeg er så glad for, at I er med, og han er i studiet, og min dejlige gæst er Bjarke Just. Velkommen til, Bjarke. Mange tak. Tak. Flot introduktion. tak. Det er nogle år siden, vi tog sidst at se. Jeg husker stadig der i 19, hvor du byggede Nordlyst, hvor jeg skulle lige bukke hovedet, da jeg skulle ned ad trapperne. Ja. Og jeg kunne bare mærke din begejstring fra, da jeg trådte ind i lokalet, om din vision og stedet. Ja. Og jeg kan huske, vi var over på en café overfor, fordi at, der var stadig byggeråd og en masse ting, så vi skulle lige tage en lille snak der. Ja. Det er godt nok gået stærkt. Det er det. Jeg kan huske det samme, og føler jo faktisk ikke, at det er særlig lang tid siden. Altså sådan, det sidder tæt på. Altså, det er jo sådan noget, der printer sig ind i ens krop. Det er jo den vej, man starter på. Man er jo i spændingsmode, og man er i alarmberedskab over nervøsitet, og man er i mange ting. Så alt der faktisk kan jeg huske meget, meget tydeligt. Der er ens børns fødsel, og så er der også ens restaurationsrejsefødsel. Det er nogle skelsættende øjeblikke i livet. Ja, og mange af dem sådan på kort tid. Ja, jamen, det er rigtigt. Det er altså det også. På 6 år. Ja. Vi var enige om, vi havde lige en god snak for enden af 2 børn, 5 og 2, Theo, Josefine. Yes. Du må lige hjælpe mig lige. Er det 17? Hvor er vi hen? Er vi 20 knap steder? Jamen altså, det er 20 fysiske lokationer. 20 fysiske? Hvor at en af dem er en vinbar, og nogle af dem er caféer, bagerier, brunchsteder, og 16 af dem er fysiske restauranter, som man vil kategorisere som en restaurant i ren Nordlyst-regi. Så nogle af dem er også nogle, der er blevet købt ind som investering, hvor at jeg har købt mig ind i noget, der hedder Cadence, der står for noget af det. Ja. Dejligt sted. Ja. Fantastisk australsk inspireret brunch-koncept, der fokuserer på noget, som vi i Nordlyst ikke havde i forvejen, men den sunde livsstil, den ikke syndige, sunde morgenmad, fantastiske bagerivarer. I den forbindelse har vi også fået en fabrik ude i Herlev, hvor vi producerer selv, både til Nordlyst og til Cadence-stederne. Der er 3 IT-virksomheder også, og 550 ansatte cirka på tværs af de her 20 fysiske lokationer, et par kontorer og en fabrik. Ja, så det er en stor bæks. Det er blevet til en stor bæks, der laver mange ting faktisk efterhånden, men fokuseret omkring det samme smukke emne, der hedder Food and Beverage i København PT. Spændende. Ja. Bjarke, du, som sagt, som jeg lige nævnte kort i introen, du er kommet fra en corporate verden. Jakkesæt, lidt mere firkantede ting, måske store virksomheder. Du hopper ud i hospitality. Hvorfor? Sandheden er faktisk, hvis man spoler lidt mere tilbage, så hopper jeg hopper tilbage i hospitality, fordi at min skoling fra mit første sådan rigtige arbejde er på Færgekroen inde i Tivoli, hvor at jeg starter med at være runner og servere fadøl ude i deres eget bryggeri ude foran.
Og så har jeg været rigtig mange år i restaurationsbranchen i min ungdom, også igennem min uddannelse. Jeg var restaurantchef på Madklubbens restauranter. Der kan man bare se, der rettede mig lige der. Samtidig, ja, det er rigtigt. Jeg har faktisk haft, men det var før den corporate tid. Det var da jeg læste på min økonomiske uddannelse på CBS. Der havde jeg lige fuldtidsstudiet, så gjorde jeg restaurantchef jobbet om aftenen, og der var en kæmpe kærlighed til det hele. Mit studie er også inden for oplevelsesøkonomi, altså, så det ligger i den verden. Enig. Og så tog jeg jo så den klassiske drejning efter studierne, og skulle have mig et rigtigt arbejde, som man jo snakker om nogle gange i min branche stadig desværre, at man skal lige ud og have sig et rigtigt arbejde. Og det skulle jeg også, i den forståelse, jeg havde dengang. Så der blev jeg ansat i en corporate verden ved jobs ved Novo Nordisk og steder som det, hvor man havde jakkesæt på. Jeg vil faktisk dog sige, at jeg gik stadig ikke i jakkesæt. Jeg var stadig mig selv. Kunne du godt gå med det look, du har nu, som er et fedt look? Det var sådan, jeg gik på arbejde der. Ja, det var det. Og der var jo nogen, der engang man prægede og sagde sådan, altså vi har lige ekstra med i morgen og sådan noget. Ja, men jeg skal nok tage en skjort på, men så var den stadig åben med t-shirt og sådan noget. Så det var jo stadig... Altså, jeg var lidt rebelsk. Ja, præcis. Jeg var nok bare mig selv, fordi jeg faktisk... Altså, og det er jo nok også derfor, jeg hoppede ud af det igen. Ja, altså, fantastiske virksomheder. Arbejdspladser, man ikke finder bedre, har jeg lyst til at sige. Altså, forholdene, måden, man bliver oplært, omfavnelsen, hele pakken. Der er ikke noget, der ikke er godt i de her virksomheder. Jeg trænede dernede, jeg fik de bedste frokostordninger, jeg havde de dygtigste kollegaer, fantastiske chefer, meget autoritet i mine jobs og sådan noget, men du er meget beskyttet. Altså sådan, det var det, jeg slog mig på. Ikke? Altså, du er meget lille dråbe i et meget stort glas. Der har det rigtig godt. Det er meget komfortabelt at være i så store dejlige virksomheder. Og det er jo det, de bygger. Det er jo det, de vil. De vil jo give jobs, hvor man har det godt. Og det har man bare i den grad. Men jeg var bare slet ikke klar til at have det så godt. Altså, jeg havde for meget energi til at skulle have det så godt. Så jeg efter faktisk få år, så jeg tror kun, jeg nåede at være i corporate-verdenen i 2 år, så hoppede jeg tilbage til min faglighed, som der jo faktisk var inden for restaurationsbranchen. Der havde jeg jo været i 5-6 år. Mm-hmm. Så jeg er jo egentlig skolet i det. Og så har jeg så taget mig en økonomisk uddannelse, som jeg kunne se det. Så min rejse har egentlig været længere der, end man skulle tro. Og corporate-verdenen har faktisk ikke fyldt så meget. Men det var den, jeg hoppede ud af. Meget, meget velbetalte jakkesætsjob. Ja, det kunne jeg forestille mig. Jeg var ikke klar til det. Så for dig var det ikke... Altså, et eller andet sted, tænker jeg, at du tog kontrollen tilbage ved at hoppe tilbage i branchen. Ja. Du kunne forme noget, du er en risikovillig person, sådan på den gode måde, ikke? Hvor nogle af os andre tosser, de er måske meget risikovillige, men måske gør det ikke lige ud fra de samme forudsætninger, som du gør. Så et eller andet sted var der, tænker jeg, du fik kontrollen, du kunne forme tingene efter dit eget hoved, og så starter rejsen. Er det sådan? Ja, mindre velovervejet faktisk, vil jeg sige. Mindre velovervejet? Ja, altså lidt naivt? Ja, det var det oprigtigt sådan set tilbage. Det var passionen for branchen, der trak. Det var drømmen om det selvstændige liv, og der var faktisk ikke... Jeg havde ikke sat mig ned og lavet store planer og skrevet på whiteboards med mig selv og lavet Excel-ark og det er sjovt, store forretningsplaner. Det er jeg også i dag. Det er jeg blevet. Det tror jeg, med den rejse, jeg har været på, så kan man ikke undgå det. Men jeg var meget mere kreativ, vild, ungdommelig og sådan noget, da jeg kastede mig ud af det for kun 6 år siden. Så længere siden er det jo heller ikke. Og der er jo selvfølgelig meget af den identitet, jeg stadig har. Men der var ikke... forretningen blev faktisk bygget på kviklån, så uvelovervejet var det. Okay. Altså min første kapital til Restaurant Nordlyst kom fra et kviklån, som jo er uintelligent på alle måder. Jeg tror, renten var 32% eller sådan noget. Okay. Lad os lige holde fast i det. Det er også lad os lige holde fast i det, fordi den har du ikke fortalt mig før. Nej. Lad os lige holde fast. Kviklån. Hvor står det lån med det? Så meget den kunne trække. Jeg tror, at jeg fik lov til at låne 500.000 i alt på kviklån. Det var 2 forskellige steder, hvor jeg cirka fik 250.000 hver sted med i hatten. Jeg havde solgt en virksomhed. Jeg havde bygget en virksomhed ude da jeg var i corporate-verdenen, nok fordi jeg kedede mig lidt, men imens jeg havde mit job og ligesom var understimuleret lidt i det, så byggede jeg en IT-virksomhed, der solgte teambuilding online. Ja, det kan jeg så den havde egentlig, det var en markedsplads imellem mennesker, der gerne ville købe teambuilding, og folk, der gerne ville tilbyde noget. Det var et fødebollekursus, eller en madklasse, madundervisning, eller noget helt tredje. Og den fik også lidt penge med. Så jeg havde måske en lille million med til rejsen.
fandt hurtigt ud af, at det holder heller ikke så længe, hvis du skal bygge alt op fra bunden, købe et helt nyt køkken, depositum til en lejeaftale, ansætte en 15 mennesker, og så sådan efter sådan måned 2, der var man også sådan, vi skal finde ud af, hvad vi gør, hvis der ikke, altså, hjulene skal ikke i gang selv, ikke? Så det er også der, hvor jeg mener, at planen var ikke mere gennemtænkt fra start af, end at det var hovedløst, risikovilligt, kastet sig ud i et passionsprojekt om at være selvstændig. Okay, vi kommer til at grave lidt dybere i det lidt senere i forhold til det her do's and don't, men set i bakspejlet lige sådan ved første, kan man sige, hook. Vil du gøre det igen? Vil du starte på den måde igen? Jamen, det er jo sådan en dobbeltsidig ting, fordi at hvis der er nogen, hvis min søn han kommer og spurgte mig, om han skulle gøre det, så er det faktisk nok sige nej. Altså, så det er jo sådan, det er jo sjovt. Fordi det er for risikabelt. Fordi chancen er utrolig lille. Altså sådan, der er jo desværre, især vores branche, og generelt bare som selvstændige, og som folk, der prøver at søge, altså chancen er jo lav. Så det er sådan rent den del af hjernen. Hvad er den statistisk set? Hvad er den? Hvad er chancen? Det har jeg ikke tal på, men der er virkelig mange, der gerne vil det her, og derfor er der jo mange, der søger hen imod det, og der er jo desværre ikke plads til alle. Altså det ville jo være smukt, hvis det var, men sådan er det jo bare ikke. Så der er jo en statistisk rigtig stor mulighed for, at du ikke har succes. Men det betyder jo ikke, at man skal tro på det, fordi jeg taler også rigtig meget for det der med, at hvis min søn kommer og spurgte, så var sådan, prøv at skat, du skal bare give den gas og søge din egen lykke, og så finder du ud af, måske bliver det nogle dyre lærepenge, måske bliver det du går og drømmer, måske så finder du en anden rejse undervejs. Og der er jo sådan, det er jo den der kasket, hvor at, hvis jeg skulle rådgive mig selv til det igen, og ikke vidste, at jeg ville ende her, hvor jeg var, så tror jeg også faktisk, at jeg ville rådgive mig selv til at lade være, fordi at det er en hård rejse. Det var det også for mig. Det har været en helt vildt hård rejse, og nok også hårdere, end man kan gøre mange gange i livet. Det er ikke noget, man kan blive ved med bare at sætte sig selv på. Det sætter nogle mærker. Jeg tabte mig fysisk utrolig meget. Cyklede på arbejde, før solen var stået op, og cyklede hjem, efter solen var gået ned, og sådan var det jo i mange, mange dage. Jeg var restaurantchef i perioder, var jeg også køkkenchef. Jeg var den eneste håndværker, jeg var økonomidirektøren, jeg var den administrerende direktør, havde jo alle kasketter på, som man har, når man starter op som selvstændig. Og det kan man i en periode, men den periode bliver også nødt til at have et sluttidspunkt. Man kan det ikke, man kan simpelthen ikke bygge et liv op på den måde at have det på. Og det var jo også, jeg var bevidst om, at det var en periode, og at vi skulle et skridt videre. Men 4 måneder efter jeg startede, kom corona jo så også og satte lidt en anden drejning på den rejse. Vi havde faktisk fundet fodfæste. Vi havde en driftende butik, der tjente penge. Det husker jeg, fordi jeg husker en af vores sådan sidste snak, inden corona kom, det var, at du lavede et break-even på 10 måneder. Er det rigtigt husket? Ja, noget af den, du er. Ja. Altså, jeg var sådan lidt mind-blowing. Altså, hvor jeg tænker, hvad? Hvordan gjorde han det? Må jeg ærligt indrømme? En lille smule jalousi. En lille smule. Ikke? Hvor bare sådan lidt, hvordan kunne han gøre det på 10 måneder? Jeg har jo set din forretning, jeg har jo set dit menukort, jeg har set priserne. Jeg så jo, og det var en af de ting, jeg faktisk blev meget mærke i, men som jeg også enormt meget respekt for. Du var datadrevet, ja. Du var på fysisk. Du var også håndværkeren. Jeg har selv set det. Men du var også sådan aggressiv i den måde, du taklede din marketing på. Altså, deals, early birds, hvad det nu måtte være. Vi havde snakket om TripAdvisor, The Fork dengang, og jeg var sådan lidt, den klassiske mindset er meget, det tager alt fortjenesten, det ødelægger måske lidt forretningen, pas lige på her med alle de her deals. Når du så melder tilbage 10 måneder efter, at der er en break-even, tænker han havde med mig styr på det. Det er vildt. Men jeg tror, det er sandheden, og det er jo faktisk det, som Nordisk-koncernen stadig er bygget på i dag. Det er jo egentlig forståelsen af prissætning, som jeg hellere vil kalde det, end jeg vil kalde det deals og alt muligt andet, fordi at vores rejse mødtes jo omkring TripAdvisor og The Fork. The Fork var jo faktisk en ret vigtig del af Nordisk-koncernens start, uden at der er nogen, der sådan egentlig ved det. Jeg har aldrig rigtig snakket om det, fordi de trækker sig så også ud af Danmark, men The Fork sørgede for at komme med franske og italienske kunder primært. Et segment, jeg altså ikke fanger selv nogen andre steder. Så det at have det bookingsystem, det her gratis bookingsystem, der kunne faktisk give mig, jeg tror, det var sådan noget 6-7% af de kunder, jeg egentlig havde. Altså 6-7% af mine kunder og min omsætning kom fra et bookingsystem, der var gratis. Det, der så er udfordringen i det var, at jeg manuelt skulle sidde og trække kunder imellem forskellige bookingsystemer. Og det er jo det, jeg har brugt 6 år på at bygge op. Det er jo alt det hårde arbejde, jeg har været igennem. Jeg sad jo klistret til min telefon, fordi at jeg live fik notifikationer om, nu er der nogen, der har booket her, at de skal sidde på det der bord, så derfor skal du rykke det her bord.
det har jeg jo, og den arbejdssejr har jo kunne skabe det, jeg forstår i dag, tror jeg, omkring hvordan den her omnichannel knowledge er blevet til, at data, hvor vi jo har bygget API'er i dag, og det er automatiseret, fungerer, fordi at jeg har været igennem robotsarbejdet, og det var der jo nok ikke nogen andre, der gad, altså der forstod måske også, men især også det med gad. Vi var til stede på mange forskellige platforme, og mange forskellige både tilbudsplatformer, deals, som du siger, og andre, og min idé var jo synlighed. 6-7% herovre fra, 2% fra Yelp, nogle procent fra den her kampagneside, og så det hele er der så sammen til, at man jo faktisk kommer hen til sit break-even-punkt og kommer over, hvis du hele tiden henter indkomstprocenter alle mulige steder. Og det fungerede, og fungerer til stadighed. I dag er det jo faktisk stadig det, vi er bygget på. Vi har 16 kasser i Nordisk-koncernen, som er prisstrukturen, hvor vi i den ene yderlighed har det, der er kampagnesider. Det er jo en kampagneside, vi ejer selv i dag. Det er jo IT-virksomhed, er en af de 3 IT-virksomheder, jeg ejer, som er den ene yderlighed med kampagner op til 40% rabat på nogle af vores produkter, og så er der den anden yderlighed, som er sådan, altså der, hvor man tjener flest penge, det er selskaber. Altså det er det, man helst vil have til at sidde i sin stol, hvis man tæller sådan, altså omtjening per sæde. Og så har vi 14 dage imellem, som egentlig er trappebaseret. Og det er automatiseret, hvordan vores prisstruktur bevæger sig igennem det. Og det kan jo altså også godt være premium prices. Lige om lidt, så kommer valentinsdag. Det er dyrere at spise på Nordisk-koncernen til valentinsdag, end det er en tirsdag i januar. Og det skal det være. Okay, så jeg prøver lige. Jeg pauser lige, bare lige for at spole en lille smule tilbage, fordi jeg husker jo de pains. Altså, nu driver jeg jo ikke selv restauranter længere. Jeg har hoppet lidt i, kan man sige, den anden side, lidt mere street food og den vej. Men jeg husker, at det var en kæmpe pain, det der med at have forskellige kanaler, have forskellige, nu siger vi, prisstrukturer, tilbud, hvad vi nu skal kalde dem, og hvordan får vi kanaliseret det alle sammen ind i bookingsystemet. Og man kan sige, en af de ting, som jeg er jo rigtig glad for at høre, at du har udviklet videre på, det er netop det der med at have en omnichannel. Men så kommer det næste, er jo, det var ikke kutyme, at man tilpasser sine priser i restaurationsbranchen, ligesom hoteller gør. Hoteller gør det jo hver eneste dag, hver eneste time, altså ind og ud, peaks, off-perioder, travelers, så er det her del af verden, der har ferie, så er det den her del af verden, der har ferie. Så det her med at have en mere levende prisstruktur, gør jo helt klart, at man kan få flere seating, man kan optimere sin indtjening dernæst. Så nu spørger jeg dig sådan måske lidt mere specifikt, det er okay, hvis du ikke gider lige at svare, men betyder det, at listepriserne ændrer sig for perioder, eller er det et tiltag med ekstra menuer, der gør det, eller helt tredje, menuerne tager over, og så lukker man ned for standardpriserne, sådan så man ikke kan vælge dem på en pågældende dag? Hvordan? Det er et godt spørgsmål, og meget, altså virkelig godt spørgsmål, fordi teknisk kræver det nemlig én ting, og det er, at man på en måde kan paketere det produkt, der er sat sig i en stol. Fordi hotellet er jo igen, det er et værelse, det er en pakke, det er et produkt, der er noget, man inkluderer måske flyrejsen det samme, de gør det jo også, aviation, supply and demand, det handler jo også om hvor meget der er der. Det er lidt sværere i restaurationsbranchen, hvorfor det måske er kommet ind, også i takeaway-branchen, i street food-branchen. Fælles for Nordisk-koncernen er, at vi stort set alle steder har pakker, altså løsninger med et måltid på 7 retter, eller 12 retter, eller på Michelin-stjerne-restauranterne 22 retter, eller 30 retter, eller andet, som man ligesom kan paketere, så sige, det er den her pakke, som du køber og betaler for på forhånd. Så du siger, der er jo en transaction-periode, der sker online, hvor du faktisk betaler for dit produkt på forhånd. Okay. Og så for hele produktet? For hele produktet, ofte undtagen drikkevarer, altså, men for madproduktet, der er afstemt på forhånd. Og det er jo noget, du skal have din virksomhed til at kunne bygge op omkring. Vi leger lige nu også med at gøre det på à la carte, restauranterne, à la carte kortene, som er en tendens, vi faktisk ser, at København trækker sig mere over imod generelt. Det er det, vores forbrugere og consumers efterspørger mere og mere. De vil gerne have mere frihed tilbage i selv at kunne vælge. Fra faste menuer til à la carte? Det tror vi på i Nordisk Koncern. Den er gratis, den kan I bare bruge derude. 2026 à la carte-kortet. Tag det. Det er en af de der, do it. Ja, lige præcis. Og der er det jo, der arbejder man mere med rabatsatser, som man kender. Altså, så det er noget med, man så booker sig ind på en rabatsats, og det sker lige nu over i vores loyalitetsapp, hvor det er det eneste sted, det kan lade sig gøre. Ja, så det er det eneste sted, de her 16 steder, det er vores loyalitetsklub, hvor man kan faktisk booke sig ind til et timeslot, og så få en given rabatprocent. Og det kan også være, det er premium prices, så det kan faktisk også godt være, at du siger, at jeg skal ud og spise lørdag aften kl. 7, og jeg skal sidde ved det der bord med udsigt ud over det hele, som alle gerne vil. Altså scarcityen på det er meget lav kontra efterspørgselen, ikke? Og den kan du altså også godt sælge dyre.
Så det kan jo sige, at dem, der har råd til at være privilegeret nok til at sige, jeg vil spise på det her tidspunkt, fordi at det er vigtigt for mig med mine logedrenge, at vi skal sidde der, og vi skal give den gode oplevelse, jamen det koster lidt mere. De studerende, førtidspensionisten med et lavt budget eller andre, kan vælge at sige noget andet. Jeg vil gerne komme tirsdag 5:00 og spise, hvor end I sætter mig, eller hvordan det er, og så vil jeg gerne bede om x antal rabatsats på mit produkt, fordi jeg har ikke økonomien til andet, men det mad, de får i sidste ende, er samme mad, samme mængde, samme tjener, samme oplevelse, samme service. Tidsslottet er forskelligt, og tidspunktet, de booker på, er forskelligt i udbud og efterspørgsel. Så vi regulerer prisen ud fra, hvor meget kan vi tjene på det her tidspunkt, og intet andet. Så det produkt, du får, er det samme. Altså, du kan sikkert se det, mine øjne, de lysner helt op, og mit smil er nærmest helt op til mine øreflipper lige. Men jeg hører dig faktisk, at du kombinerer flere brancher samtidig. Jeg hører dig tage hotel, prisstruktur, navigering osv., flybranchen, som i den grad gør det. Det er jo lige præcis det. Når jeg præcis gerne vil have en afgang kl. 15, og jeg vil gerne tilbage igen kl. 22, eller kl. 7 om morgenen, og så videre, og dagen efter, fordi jeg skal nå noget, så er det jo altid der, fordi det passer mig, så er det altid det, der er dyrest. Og sådan er det. Sådan er det ofte i hvert Jeg fald. kan godt være heldig en gang imellem. Jeg kan godt være heldig, at nu har jeg bare lyst til at gå ud, for eksempel at spise på en tirsdag, stille og roligt, aften kl. 18 sammen med min kone. Præcis. Så vi kan være hjemme tidligt, noget lidt en alder, hvor man ikke går for sent i seng. Ikke? Der har du nogle år endnu. Det er genialt. Det er bare det. Og altså, restauranten er glad, gæsten er glad, tjenerne er glad. Altså, der er ikke nogen, der taber på at forstå sin prisstruktur. Der er ikke noget kompromis, der er ikke noget nederlag. Leverandørerne skal ikke presses hårdere på, at en kartoffel skal koste 1 krone mindre end noget sådan. Altså, det er jo det smukke ved det. Der er ikke nogen, der taber, men det er svært. Altså, så ellers så havde alle selvfølgelig også gjort det, så det er jo en svær løsning, vi er i gang med at gå ned af. Og det er fordi, det er en teknisk løsning. Altså, at man kan sige, hvis du havde et spisested, så vil det være noget nemmere at sidde lige og flippe og lave ændringerne og lave et nyt post, og nu gør vi lige ændre priser på en hjemmeside, whatever det må være, post et blog. Men når du har så mange steder, så er der jo igen noget IT-baseret, der skal gøre det nemt for dem, der rent faktisk skal eksekvere. Og det er lige præcis der, hvor det også bliver smukt, synes jeg. Fordi det skal nemlig være noget, der passer til branchen, det skal være noget, der passer til gæsten, det skal være noget, og det er jo derfor, altså det er den opgave, vi ikke har været ked af til på os. Det skal være svært. Det er svært. Og vi har bygget på det i 6 år nu, og vi er slet ikke i mål, fordi vi er stadig i 16 kasser. Aviation er ikke i 16 kasser. Det er en fuldstændig frit bevægelig linje, der bevæger sig med en meget, meget klog algoritme, en meget, meget lang matematisk formel, som der bevæger sig. Det er der, hvor vi skal hen også. Der skal restaurationsbranchen komme hen. Om det er Bjarke, Nordlyst, IT-virksomheden, jeg har, der kommer også derhen. Eller om det er Booking.com, eller om det er Volt, eller noget 10. Skal jeg ikke kunne sige, men restaurationsbranchen kommer derhen. Det er, altså, det vil jeg gerne lægge hovedet på blokken og sige, det sker i vores levealder, det sker inden for 5, 6, 10 år. Altså det kommer forskellige kulturer, forskellige steder. Det kan være, det kommer lidt senere i Horsens, end det gør i København. Det kan være, det kommer lidt fra i Paris, end det gør i Odense. Men det kommer, og det kommer til at være måden, vi forstår udbud og efterspørgsel på restaurationsbranchen også. Vi har jo altid gjort det. Ja. Der har altid været 2 fad for ens pris happy hour på produkterne. Frokostbøffen på Jensens Bøfhusen, der desværre ikke er her mere. Det er den samme bøf. Den hedder bare aftenbøffen til aften. Ja. Det er den samme bøf. Den koster bare det halve, fordi det er frokostbøffen. Så jeg har ikke opfundet det her. Nej. Min far gør det stadig på bakken. Det er stadig det samme. Frokosten hedder det her. Aften hedder det her. Men jeg synes alligevel, det geniale eller den måde i det, og ros til dig og dit team, det er at gøre det på det niveau, I også er på. Altså, jeg ved godt, vi kommer til at hoppe lidt frem og tilbage, og hvis jeg kunne holde på det flere timer, så havde jeg helt sikkert gjort det. Det kan jeg desværre ikke i dag, men det tempo, du har været i, for at ligesom gå lidt over i det leje, med så mange steder på så kort tid, er der noget af den vækstrate, der knækker, eller kan man sige, der er sikkert noget, der gør ondt, men når man vokser så hurtigt, og har et fokus på at vokse, er der noget, der knækker? Er der noget, taber man noget på den vej? Det kan man, hvis man ikke fokuserer. Så er der jo rigtig mange steder, hvor at man kan tabe noget, glemme noget, gå på kompromis med noget.
2024 var et stort vækst over for Nordisk-koncernen. Vi ansat over en person i gennemsnit om dagen. Altså det er meget at ansætte, og vi over fordoblede vores ansatte personer i koncernen. Fordoblede vores antal af restauranter på samme. Altså det var et meget stort vækstår. Og det, igen tilbage til den der, nogle ting kan man gøre i en periode, du kan ikke gøre det for altid. Nej. Og med det setup, vi havde dengang, og de mennesker, der gjorde det, nogle af os blev også fædre igen i det dejlige år, og havde barsel, og havde en masse andre ting. Der er jo, altså livet er jo også en realitet, og så længe det er menneskeborget, og i den størrelse, vi stadig er i, vi har 550 ansatte i dag, og er en stor virksomhed, men det er klart, at vi kunne ikke kopiere 2024 igen til 2025. Det kunne vi simpelthen ikke, og der valgte vi jo så at lave et andet fokus, og fokusere på kvalitet i stedet for kvantitet, hvis man kan bruge sådan en lidt kedelig frase, men og fokusere på at lave 2 rigtig gode restauranter. Så der skulle man skulle løbe lidt langsommere. Man kunne ikke løbe så hurtigt, men man skulle bruge sit hoved mere. Man skulle dykke dybere i nogle andre lommer af sig selv og nogle ting, som er lige så hårdt og lige så... altså man er lige så meget på arbejde til stede, men det var ikke... Hvis du hiver fordelastikken, så kan der komme det, der også hedder brandslukningshverdagen, hvor at det handler mere om at vågne op og finde ud af, hvor der er mest ballade, altså hvor virker toilettet ikke, eller hvad for en ovn er nu stået af, og de her hverdagsting, der er i restaurationsbranchen, og det har vi nogle rigtig flotte systemer omkring. Vi har vores eget håndværkerteam på 5 mand, der kan tage og hjælpe med sådan noget og sådan noget, men det er jo så det er kommet af året 24, vi ligesom har fundet ud af. Vi har en udfordring her, hvor man kunne tabe nogle ting, hvis man ikke... Men det er jo det, nordisk kulturen altid er. Det, så løser vi det. Så gør vi det bedre. Finder vi en løsning til, at vi kommer ikke ned i den her udfordring igen, med at vi ikke kan følge med på brandslukning. Så ansætter man sig ud af det, eller tænker sig ud af det, og skaber noget ud af det. Og det er jo faktisk privilegiet, man har ved at være en større koncern. Det kan du ikke, hvis du har 1 restaurant eller 2 restauranter. Kan du ikke bare lige ansætte et håndværkerteam. Så det er jo ikke noget, jeg kan foreslå som noget, man skal kopiere, men det er et af de privilegier, man faktisk får i væksten, det er, at man også godt kan tillade sig nogle andre ting. Altså, der er nogle flere løsninger til nogle af problemerne, hvis du er kreativ i hvert fald. Man kan også godt sætte sig lidt op i helikopteren, og så kigge på det, uden at have følelser i klemmen over det hele. Yes. Men på den her sindssygt flotte vækstrejse, kan man sige, og jeg er et mega hektisk 24. Jeg læser din post på LinkedIn, jeg synes, det er nogle fede posts, du kommer masser af dybde og nuancering på det. Har det, der har måske, eller spørgsmålet, det, der har kostet dig flest penge, er det fejlbeslutning eller langsomhed? Fordi det er sådan, altid, skal vi ved T-krydset gå til højre eller venstre, og så hvis vi har fejlet, vende om, eller skal vi lige stå og vente og regne og gøre, før vi tager en beslutning om det er højre eller venstre? Jeg tror, hvis du spurgte alle ansatte i koncernen, så er der ikke nogen, der synes, at jeg bevæger mig langsomt i hvert fald. Der bliver taget hurtige beslutninger, og vi har ikke mange møder, hvor at vi sidder og snakker længe om tingene. Det er noget med, at lad os gøre det. Altså, så beslutningerne sidder stadig løst, altså på en god måde, fordi der er mange ting, der også bliver valgt fra. Der bliver valgt rigtig mange ting fra. Men tilvalgene bliver også, altså vi vælger stadig til, og vi vækster og udvikler os. Havde jeg haft en bestyrelse. Nu har jeg ikke en bestyrelse. Jeg sidder som eneejer i dag. Jeg har ikke nogen partner, så beslutningerne er i sidste ende på en eller anden måde stadig kun mine. Havde jeg haft en bestyrelse, så tror jeg, at jeg havde sagt, at vi skulle, altså hvis vi kunne åbne 6 restauranter og ansætte en person om dagen i 24. Bare fortsæt. Ja, præcis. Nå, men så i 25, så åbner vi 8 restauranter og ansætter 1,2 personer. Fordi det er jo bestyrelsesforståelsen af et Excel-ark. Det er det samme som at spørge ChatGPT. Den vil sige det samme. Det vil fuldstændig sige det samme. Så det er jo sådan den der med, hvem er det, man spørger, hvad for en stol sidder man i, fordi at vi bevæger os hurtigt, men vi bevæger os virkelig også med respekt for fundamentet i Nordisk-koncernen, for mennesket, for hele rejsen. Nu startede jeg med at fortælle, at det er bygget på kviklån. De er jo heldigvis betalt af. Det blev de ret hurtigt. Og i dag skylder Nordisk-koncernen ikke en krone. Vi har ikke nogen investor med. Vi har ikke noget gæld. Vi har ikke noget... Og det er det fundament, jeg som aalborgenser og nordjyde et eller andet sted sådan, altså godt kan lide, at fundamentet er stærkt. Vi har penge på bankkontoen til en regnvejrsdag. Vi har altid råd til lønninger langt ude i fremtiden, hvis der skulle ske noget. Sådan. Altså, så væksten er stadig bundet op i, at fundamentet, vi står på, er rigtig stærkt. Og det er vigtigt for mig, at vi har den med. Det giver også god mening. Det gør også det, at der er god grobund for ligesom at fortsætte og tænke mere kreativt, gå lidt mere i dybde. Men jeg kan stadig godt lide, at nordjyden, han starter med et kviklån, er mega risikovillig, og så kommer hen til, at der er så meget, der er en god bund og solid, kan man sige, som du siger, skylder ikke en krone, der er vækst, der er til en regnfuld dag. Man kan sige,
fra min egen rejse, og der kommer spørgsmålet, der har været nogle projekter, som har været meget sådan ego-baseret. En eller anden, kald det ego, kald det mavefornemmelse. Er der nogle af forretninger i dag, altså i din koncern, som er der, fordi det er dit eget ønske, ego, mavefornemmelse, hvor måske dataen ikke helt stemt overens med den måde, du driver forretning? Og hvis ja, hvem er det? Jeg tror, det jeg har næsten lyst til at sige det hele, fordi at der er jo ikke noget data, som du kunne forudse det. Og det hele er jo langt hen ad vejen der. Det er jo der, hvor det er så smukt. Altså det her med, at vi også har vores IT-virksomheder, det med, at vi lige pludselig skal have en fabrik og være vores egen supplier på mange ting og sådan noget, det er ikke nødvendigvis logisk, igen fra den her bestyrelse, Excel-arks-forståelse af ting. Og det er jo sådan lidt komisk, når vi bruger data meget, fordi at dataen vil ikke nødvendigvis trække os den vej. Dataen vil bede os om bare at blive ved med at gøre det, vi gør. Snævre ind, blive mere klog omkring vores kernekompetence. Okay. Og der er jeg som person meget en, der virkelig ser den her omnichannel i hele min forretning, og det med, at vi deler os lidt ud i vores egne... altså, vi bevæger os nogle skridt væk, og det afspejler også restauranterne, at vi har i måske den ene yderled, har vi en restaurant i Zoologisk Have, der sælger mad ned til 40 kroner, 30 kroner per stykke smørbrød, eller noget til børn og familier, og har stort legeområde, og man tegner på alting derinde, og malerier på væggen, og så har vi den anden yderlighed, Michelin-stjerne restaurant, som jo begge dele er noget, vi kan servicere rigtig, rigtig flot. Og altså, dataen har hjulpet os med at tage begge de beslutninger, så det er ikke sådan, fordi at de er taget på mavefornemmelse overhovedet, fordi at en ting er, at vi havde 30 år i 24, og valgte at gå over i en anden grøft i 25, men det er også baseret på, at vi kunne se, at der er en tendens, der også flytter sig. Og med al respekt for, at der er mange, der hopper over i den billige verden og prøver på det og tilbyde noget derover, inklusive os selv, hvis man tager vores prisstruktur og sådan noget med, at vi jo også går med light i sådan en prisvenlig segment for mange i hvert fald. Men oplevelsesøkonomien rejser sig, og københavnernes økonomi rejser sig faktisk også. Man snakker meget om det her med, at pengene sidder lidt mere fast og sådan noget, men man snakker også altid om Danmark, og meget få, der snakker om København. Ja, det er rigtigt. Og København, vi er rige, vi har det godt, vi har mulighed for at tage nogle egoistiske valg og beslutninger, og der er Michelin en ret egoistisk valg og beslutning ud, som jeg har 4.000 kroner til at spise for til mig selv, og så har jeg faktisk også 4.000 kroner med til min kone. Så jeg har lige 8.000 til at bruge i aften på at gå ud og spise godt måltid mad. Det er jo en ego-beslutning på den helt store klinge, som meget, meget få mennesker har mulighed for i verden og i Danmark og i København. Men den klikken af dem, der kan det, ser vores data vokser. Der har større og større udbud på det. Siden vi har åbnet Udtryk, har vi ikke haft en ledig aften. Altså, vi har ikke ledige tider. Og det er jo den data, der er blevet smukt vist. Og så er der altså god grobund for at bevæge sig mere i den retning, at der er altså også udbud efterspørgsel på premium og på noget af det. Så lidt en sidetanke til dit spørgsmål. Men det hele er jo forandret i sådan ego-projekter, fordi det er min tanke også, at det her det er den anden vej, at mange hopper over i den billige verden, og jeg synes, jeg ser en tendens herover, så det er jo sådan lidt en egoistisk ting, hvor jeg også siger til mit team, stol på mig, det gør vi. Så hvis jeg bare lige skal kode det sidste ned, kunne det så tænkes, at hvis dataen ikke helt stemmer overens, så vil du gøre det alligevel, og så får du dataen til at passe et eller andet sted. Altså, du kan godt tweak den. Data er jo... data skal man bruge til at tage beslutninger. Det er jo sådan en langt hen ad vejen, sådan man kan bruge data, i hvert fald i den del af det. Men det er ikke en beslutningskatalysator alene for nogle ting, mener jeg. Og det er det i hvert fald ikke for Nordisk Koncern. Mavefornemmelse har sin berettigelse, dine kollegaer, din forståelse, din erfaring. Det er jo en kulmination af mange ting, hvor data har en betydning, som kan hjælpe dig med mange ting. For eksempel at forstå købeadfærd, mønstre, hvor ligger ting geografisk, hvor der er nogle huller måske henne i nogle, mangler der asiatisk eller fransk. Der kan data jo være fantastisk til at fortælle dig, hvordan tingene hænger sammen. Men den sidste ende i, at man også prøver at lave noget kvalitet for ligesom at tage sin koncern og så rejse sig lidt op fra sin egen fortid i at være måske lidt prisvenlig og lidt... Man kunne komme hen imod at have et stempel måske som koncern, som vi ikke faktisk så os selv i. Det kan dataen ikke fortælle dig. Altså det er en mavefornemmelsesting. Det er noget, man skal filosofere over. Det er noget, man skal mærke. Det er noget, man skal... Så dataen fortalte os faktisk langt hen ad vejen, at vi skulle åbne Michelin-restaurant. Dataen hjalp os med at få... det gjorde den. Men beslutningen om, at det skulle være på det niveau og sådan noget, og den måde, den ligger jo selvfølgelig i det her. Vil jeg sige godt, du ikke havde en bestyrelse så?
Men det er rigtigt. Jamen, altså, bestyrelsen havde nægtet det altid. 100%. Man hører jo ikke om andet end at, og jeg bliver spurgt hver dag, tjener du så penge på en Michelin-restaurant? Og med frygt for at sige sådan noget her, og det ved jeg ikke, man må, men ja, vi tjener penge på at have en Michelin-restaurant. Altså, det er der ikke rigtig mange andre, der siger, at de gør, og alle, altså man snakker om i folkemunden, Michelin-restaurant, det er kun for investorer, Lars Seier-typer, som har råd til at klatte en masse millioner af på at have noget i prestigeverdenen. Ja. Det er lidt ikke, altså sådan ser vi det i hvert fald ikke. Jeg er enig med dig, og man kan sige, det er også lidt den der fejlagtige fortolkning eller opfattelse af Michelin. Altså man kan sige, jeg nævnte i en af vores tidligere episoder, hvor jeg sad sammen med Alan Schulz, at efter flere besøg af guiden, en eller anden aften er der lige stemning for, at man stiller et par spørgsmål, efter at alt er tjekket af, og alt er ok, og man er sådan fundet ro igen. Hvad der ligesom skulle til for at få den første og anden stjerne, og man kan sige helt kynisk, siger vedkommende jo, jamen i princippet kunne du sidde på en mælkekasse og få din stjerne. Og hvor mange af os i tidernes morgen har jo haft rigtig meget omkring indretning og ambiancen, musikken, duften på toilettet og bum og glasene og stillet og alle de der dyre ting, som har gjort, at det nærmest har været umuligt. Altså, du er allerede bagud, inden du har åbnet døren. Fuldstændig. Okay? Hvor jeg tænker, du har en anden approach. Man får en Michelin-stjerne, og det er ikke, altså, det handler om at være dygtig til altså det hele. Det handler om at se det i 360, og det handler om, at alt har en rød tråd. Alt er finesse, alt er gennemført, alt er lækkert, men det kan jo godt være gennemført på en mælkekasse. 100%. Street food, altså der er jo ikke nogen, der siger, at det ikke må komme ind for dørene. Michelin har i hvert fald aldrig sagt det. Men det har været vores opfattelse, at det er det dyre, det er det fine. Ja, og ja, et vinkortet betyder for eksempel også noget. Et vinkort, der er godt, har også ofte dyr. Der skal i hvert fald være meget, produktudvalget skal gerne være stort. Så kan man sige, så skal det også kunne variere. Sådan. Så der er jo nogle ting, hvor selvfølgelig koster noget også nogle penge, men det behøver faktisk ikke at være på den forståelse, som vi har. Det behøver ikke være en dyr designerstol, det behøver ikke at være koglen, der hænger over dig, mens du spiser. Det er ikke den ambience. Det skal bare være gennemført. Det skal hænge sammen. Køkkenchefen, hvis du er asiatisk mad, det kunne fandme da være dejligt, hvis han også er asiatisk ud. Altså der må godt være rød tråd i det, og den historie, han har med sig. Man får jo også mange point for den personlige del af det. Og så selve stolen har faktisk en lille del af det. Den røde tråd og helhedsbilledet er jo magien. Og det er jo også derfor, vi faktisk turde gå ind i det, fordi at det synes vi er gode til. Vi designer også nogle gange restauranter, der skal passe til det prispunkt, vi har, hvor man faktisk bevidst gør dem måske lidt mindre flotte, end man egentlig godt kunne. Det er jo sådan altså, men det er jo ret vigtigt. Det har Starbucks gennemskud, og det har McDonald's gennemskud, og alle mulige andre større kæder, der er rigtig, rigtig dygtige. Altså, mange kan godt gøre det pænere, end det er, eller gøre det lækre, men det skal faktisk passe til det produkt, man har. Og det er jo det samme i Michelin-verdenen. Vil du lave en 60-stjernet restaurant, der virkelig har fokus på, at man kun får trøfler, kaviar og alle de bedste ting, der er i verden, så skal stolen måske også spejle lidt. Men vil du ned i håndværk og vise, hvor dygtig en kok du er til at tage noget med frem fra gammel kogekunst, der er flere 100 år gammel, og lave nogle andre ting, så behøver det måske ikke hænge sammen. Og det er jo... Ja, det er i hvert fald det, som jeg også synes, at vores team, det er meget, meget lidt mig, skal jeg være ærlig at sige det her, men Nordisk Koncernens team er altså mestre i. Det er også lykkes rigtig godt, og selvom du siger, det ikke er dig, men det er dig, der er tårhånd, og jeg ved, hvordan din dejlige hjerne, den fungerer. Hvis jeg kommer tilbage til udtryk, for der er lige sådan et par spørgsmål omkring det, men vi talte også kort tidligere, at du ene ejer, det står også på din titel på LinkedIn, ene ejer. Du har taget den her rejse på godt og ondt, kan man sige, 6 år, super flot vækst. Det må være, tænker jeg, lidt ensomt en gang imellem. Men er der en reel årsag til, at du skulle være eneejer? Altså mange andre har jo lavet partnerskaber. Det ser vi jo for alle, kan man sige, de store koncerner. Partnerskaber, om det så er styrker, penge, whatever det måtte være, sparring. Du er eneejer. Hvorfor? Jamen, altså, der er ikke nogen større narcissistisk eller velovervejet grund til det. Det er der faktisk ikke. Nej, men det er der oprigtigt ikke, og det ville jo være naturligt, der var, men det ærlige svar er bare, at det er sådan, det er blevet. Altså, det startede med en restaurant, hvor jeg var den eneste, der var dum og risikovillig nok til at ville hoppe ned i det hul. Så præcis. Der var ligesom ikke nogen andre, der skulle med på den utopiske rejse, jeg hoppede ud i der på det tidspunkt i mit liv.
Og så har der har ikke været grobund for, at jeg skulle ud og spørge undervejs i rejsen, fordi vi har været selvfinansieret uden lån, med ren vækst, så vi har ikke haft brug for økonomien, fordi vi har kunne vækste. Hvilket det typisk er, det man gør, ja. Præcis, og der har heller ikke været, altså restaurationsbranchen er jo en speciel branche, hvor der faktisk ikke er ret mange investorer eller opkøbere og sådan noget, så det er jo ikke ligesom tech og IT, hvor det er jo vrimler med folk, der vil kaste penge efter alting, der rører sig, fordi man skal med på den next big thing. Alle synes jo, at restaurationsbranchen er sådan lidt farlig. Bankerne, alle, altså der er jo ikke nogen, der sådan har lyst til sådan, må jeg ikke være med på din sådan lidt shady rejse herover i et marked, der er fuldstændig red ocean, og hvor alle snakker om, det er umuligt at tjene penge. Ja. Så det er jo nok, fordi man er den eneste, der er skør nok til at tage rejsen, eller sådan risikovillig nok til at hoppe med på det. Så ikke fordi, at du tænkte, jeg har dårlig erfaring med partnerskab, eller har hørt, eller jeg baserer på data, at partnerskaber har mindre chance for at lykkes, end hvis jeg alene ejer. Det er ikke derfor. På ingen måde. Og altså flere af vores nyere projekter er jo også, det er jo noget, der ligger ved siden af Nordisk Koncernens restaurantdrift og sådan noget, men der er jo nogle af dem, hvor jeg også er begyndt at enten at komme ind som partner i andre folks virksomheder, de har skabt, som hvor jeg er investor, eller noget, hvor vi skaber noget sammen, hvor der faktisk også er nogle andre med. Okay. Så det er ikke nødvendigvis en retning, jeg skal gå overhovedet resten af livet, og er allerede på, har partner i andre sammenhæng. Så det er bare sådan vejen har været. Sådan har vejen været for formet sig. Ja. Men det er jo heller ikke fordi, at der behøver at være en årsag til det. Bare typisk det, man ser, det er partnerskaber. Så har man nogle forskellige styrker, pengetank, whatever det måtte være. Men det giver super god mening, at den måde, du sådan har formet det på, har givet mening for dig indtil videre, og stadig være en ejer. Der er en masse ting, når man skal åbne et nyt sted. Ja. Og jeg har set dig in action, i hvert fald med et par stykker af dem. Er din proces omkring at åbne et spisested, er det, jeg nævner lige nogle muligheder, så prøv lige at hjælpe mig lidt, hvordan du tænker. Er det lokationen, der former konceptet, rejsen? Er det et talent, køkkenchef, restaurantchef, hvad må det være, der former rejsen? Er det en inspiration til et tema, der former rejsen? Er der en specifik ting for dig, der gør det, eller er det sådan lidt en kombo af nogle forskellige ting? Det smukke med Nordisk Koncern i dag, det er jo, det er en ret, altså det er multibrand firma. Igen tilbage til Zoologisk Have og børnemenu, Michelin-stjerne. Mange af de steder, vi ligger vi jo faktisk kultursteder, hvor vi er det, der hedder forpagter. Det er vi med Folketinget, som bortforpagter inde på Christiansborg. Der har vi en restaurant. Der kan man sige, det er et udbud, der ligger, det er ret sammentømret, der byder man jo også ind med, hvad man tror, der passer hertil, så der kan man sige, det er lokationen klart, der kommer først. Altså det er jo, at man har et produkt der faktisk har eksisteret før. Claus Meyer havde det senest, altså der er mange, der har haft det her før. Sådan et godt gammeldags kultursted, det skriger sådan lidt, i hvert fald i min optik, som restauratør, det skriger lidt på noget smørbrød og noget dansk og noget nordisk og sådan noget, så altså der bød vi ikke ind med asiatisk koncept eller et eller andet, der bød vi ligesom ind med det, fordi det var, synes vi, lokationen bød op til. Det havde også en god base til det. Altså, det er også det, de har lavet de sidste 15 år, kan man sige, og det er det folk, altså det er jo velbesøgt steder og noget, der har en stærk kultur, så hvorfor skal man pille ved det? Altså, så det er jo sådan lidt den forståelse af det sted. Zoologisk Have lidt det samme. Der er mange familier, der kommer der, det viser dataen. Det er ret nemt at sådan, måske spore sig ind på, at man ikke skal forsøge at lave en etstjerne Michelin-restaurant derinde, men måske prøve at tilfredsstille børnefamilien, hvor jeg er der selv nærmest, altså i hvert fald en gang hver anden uge, hvis ikke en gang hver uge med mine egne 2 børn. Ikke? Så jeg ved godt, hvad jeg har lyst til derinde, og hvad mine børn har lyst til. Og det er jo forståelsen for den lokation. Og så nogle gange så møder man personer som Edward for eksempel, der er køkkenchef på Udtryk, hvor man møder personen først, som kommer og siger, jeg har en drøm, og jeg har en historie, jeg har det her. Det var rejsen med Edward, og sandheden er, at det Edward og Udtryk er, det kunne ligge alle steder. Det kunne have ligget i New York, det kunne have ligget i Odense og sådan noget. Altså, lokale Udtryk er smukt, fordi at der er en meget, meget dygtig kunstner, der hedder Bjørn Magnussen, der har været med til at designe det, og vores interne designerhold og køb. Altså, det er blevet meget, meget smukt. Men de fysiske rammer til det lokale, og den kunst og de stole og bord, kunne have været anywhere. Ja. Fuldstændig ligegyldigt. Der var det personen. Det er personen. Det var drømmen om ideen, forståelsen for restaurantudtryk, som Ed han kom med og havde, altså som han pitchede ind, som kom først, ikke? Så det er meget nogle gange høn eller æg. Altså det er spørgsmålet, hvad der kommer først ofte. Men det giver jo god mening. Altså så det er en kombi. Det kan være igen lokationen, som igen dikterer lidt prisniveau, udvalg med mere, en tradition eller kulturelt, og det kan være personen.
Det kan måske også være et tema, eller noget, du selv er blevet inspireret af, som du tænker, det har jeg set. Det kunne jeg godt tænke mig at bygge. Ja, altså i min egen version. Sådan er det ofte. Men vi har jo mange steder, hvor vi ved, at vi godt vil ligge, hvis det er. Men vi er også meget pragmatiske, fordi at lige nu, som restauratør i København, så er du faktisk et sted, hvor du kan stille din turban ud, og så kommer appelsinerne selv derned i. Så det var dårligt udtryk, men jeg så det meget... Jeg ved. Det er også sandheden for Nordisk Koncern. Vi bliver tilbudt rigtig meget. Altså rigtig meget af meget, meget unikke steder, og meget, meget smukke steder, og meget, meget utopiske steder. Der er rigtig stort, desværre, butiksstød i København lige nu. Flere ting flytter online. Det gør, at der er rigtig mange huller til restauranter, kan poppe op mange steder. Man mangler ikke, som dygtig restauratør, mangler man ikke fysiske spaces og lokationer eller muligheder lige pt. Det gør man altså ikke. Kulturstederne vil gerne have det afliciteret som forpagtninger, lufthavne. Altså, der er så mange muligheder derude, som vi bliver tilbudt på daglig basis. Og det er jo selvfølgelig at vælge dem, og så finde ud af, hvad for nogle koncepter man har. Og det er også grund til, at vi for eksempel købte Cadence. Det er for at komme lidt væk fra det her multi-brand, hvor det er, at man skaber noget unikt hver gang, til også at have et produkt, der faktisk sagtens kan ligge både på Østerbro, på Nørrebro, i Valby, og måske i Lufthavn. Og altså det bevæger vi os også lidt over imod, at vi også kan noget andet, og der vil sig selv ind til noget, der også er mere fleksibel igen til de steder. Fordi Nordlyst-koncernen, som Nordlyst-restauranterne, har ikke noget at lave i Lufthavn, synes jeg personligt. Altså det er ikke... Man har også prøvet med noget, der minder om det. Flere gange, ikke? Altså at man trækker det over i den der... Og det er slet ikke, fordi jeg synes, der ikke må være en restaurant i Lufthavn, men jeg ser ikke også selv skulle skabe en unik restaurant til Lufthavn. Så vil jeg vælge en af de andre appelsiner, der er hoppet ned i turbanen, for at tage den reference igen. Den er også god nok. Men jeg kan sagtens se Cadence ligge derude. Jeg skulle lige have haft og jeg kan sagtens se Cadence ud. Jeg kan sagtens se meget af det, vi kan derude som brand, hvor man som københavner forstår det, at det er rigtigt. Alle respekt for Lagkagehuset, jeg går selv derinde, hver gang jeg er i Lufthavn, men jeg skal ikke lige på Lagkagehuset i dag og have det, de har. Jeg vil lige over have, jeg har en halv time mere, jeg skal over have healthy breakfast over på, eller brunch over på Cadence, eller jeg skal have deres gourmet premium surdejsbolle i dag med ost, eller... Ja, der er mere en berettigelse. Jeg er enig, og jeg tror også, markedet er mega klar til det, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi har jo alle sammen fulgt Lagkagehusets rejse lige fra den spæde start. Mega fed rejse. Vi ved også godt, nogle gange, når koncerner vokser, bliver store, kapitalfonde bag med mere, så mister man en lille smule af den der lille, måske personlige touch for nogen, ikke for alle, hvor man kan sige, at det kunne være meget fedt at have et alternativ. Jeg er 100% enig. Du har selv fortalt en del om udtryk, og der er blevet skrevet artikler op og ned af, du har holdt foredrag, og hver gang, så kan det næsten ikke være uden en standing ovation. Jeg er helt med på, jeg synes, det er mega flot. 41 dage, Conor Michelin-stjerne. Og så mine 2 spørgsmål er ikke om, hvordan og hvorledes, men det er sådan, din personlige fornemmelse, eller ikke fornemmelse, følelse, da det blev offentliggjort. Hvordan var den? Du havde lavet meget for inden. Nu skal vi lige huske, lige vores lyttere og seere på, at du har lavet meget for inden. Men lige den 41 dage. Jeg tror, jeg bliver nødt til at sende rejsen med ned i noget branchespecifikt, fordi at der er lidt noget insider, eller hvad man kan sige, men rejsen til at få at vide, at man har fået Michelin-stjerne, er egentlig over nogle skridt. Og jeg sad en tilfældig søndag, tror jeg, på min computer, hvor på computeren, der har jeg alle vores inboxer også i sådan, altså det popper ind i noget andet, hvor jeg tilfældigvis landede i vores sådan, multi-inbox. Der kunne jeg se i vores spamfilter på Restaurant Udtryk, var der kommet en mail fra Michelin. Spamfilter? I spamfilter. Hvorfor den ikke var blevet set af nogle andre, fordi det er meget, meget sjældent, eller det er aldrig mig, der ser en mail først. Der sidder 5 mennesker og læser det her live hele tiden og svarer, så det er aldrig mig. Den så jeg først. Og der stod, som Michelin skriver, til det der, hvor det bliver sådan lidt branchespecifikt, men du er under consideration til at blive inkluderet i det der års Michelin-guide. Venligst upload nogle billeder, upload noget tekst, upload noget fortælling omkring køkkenchef osv. Del den her information på
forkant, sådan, så de har den til, når Michelin-uddelingen ligesom sker, så har de allerede deres app, eller hvad hedder det, sådan, systemet går live 10 sekunder efter, det har været udgivet i Odsherred i år. Ikke? Og hvis jeg bare lige kort afbryder, fordi det kan godt være, der er nogle af vores seere derude, der ikke rigtig helt ved det, men når du får den mail, så skriver de jo heller ikke specifikt, hvad for en kategori. Det gør de nemlig ikke. Er vi ikke enige om de skriver ikke, hvad for en kategori, så de skriver, at man er under consideration for at være med. Og der kan man jo så sige, at endnu en Bib Gourmand måske? Jeg har altid været, men jeg er typen, der går ud fra en eksamen, og så siger jeg får 4. Og så går jeg ind, så får min karakter, så fik jeg 4. Eller jeg går ud og siger, jeg fik 10, og så går jeg ind, og så fik jeg 10. Det er meget sjældent, at vi har alle sammen gået i klasse med den her person, der går ud og siger, det gik helt galt, jeg tror, jeg dumper, så kommer de ud, så de får 12. Ja, super irriterende type. Altså og den der bare altid sådan enten underspiller sig selv, fordi de bliver lidt nervøse, eller har et dårligt selv. Altså, der kan være mange grunde til det skal man ikke blame, men jeg har altid vidst, hvordan har vi præsteret. Jeg har jo selv bygget udtryk, jeg har spist, jeg har været med til testmiddagene, jeg har skabt det. Jeg vidste jo inderst inde i mit hjerte godt, at det her, det var ikke en Bib Gourmand. Det er det ikke. Det er ikke en billig restaurant. Bib Gourmand, det skal være billigt. Der er nogen, der er med i guiden, som også burde have en stjerne. Vi kan jo begynde hele Milk og Hurtigkarl-rejsen. Vi kan begynde en parsley-lampe, før at Allan havde fik den og så videre. Der er masser. Ja. Men jeg vidste det godt. Der var den der i mig, der var sådan, jeg vidste det godt. Og jeg skrev en besked til Ed, og så sagde jeg, at vi skulle lige have en kaffe over på den anden side af vejen for udtryk. Og så kørte jeg ind samme dag, altså en time efter eller sådan noget, så tog en kaffe med ham. Og så kiggede jeg på ham, og sådan, jeg sagde ikke noget. Og så begyndte han at græde. Og så, han vidste også der, altså sådan, og så sad han faktisk... Du havde ikke sagt noget med, at du havde fået mailen? Og så jeg havde ikke sagt noget, jeg kiggede bare på ham, så jeg havde sådan en lump smil, ikke? Du ved, jeg havde glemt i øjet, og så begyndte han at græde, og så lå han faktisk på min skulder inde på den her kaffebar, som jeg ikke ejer. Jeg kendte ikke nogen derinde, vi havde ikke bestilt kaffe nu. Det er office bedst. Så lå han på min skulder og græd i 10 minutter kvarter, og så gik han ud og ringede til hans kone Regitze, og altså derefter sådan, at han blev ved med at kigge sådan, really? Ja, sådan, så du turde godt, altså jeg turde godt sige det, men så begynder alle de der, fordi så sker der jo så det. Yes. Det er ikke en stjerne, det kan ikke passe, og det er aldrig sket før, og det er det hurtigste nogensinde, og der er også noget med consistency, der er også en faktor, og den har vi jo ikke levet op til, og den kommer ved eksterne, man holder det fortroligt, men du ved, der er jo nogle mennesker, der stadig ved nogle ting, også fra kvad deres eget arbejde og internt og sådan noget, så det bevæger sig, selvfølgelig bliver man også selv påvirket, så man nogle gange så går man og tænker sig, det er mig, der er for selvsikker, jeg drømmer, jeg tænker og sådan noget. Jeg havde den under rejsen. Men så bliver man inviteret til at deltage til Michelin Awards-showet i Odsherred, hvor at vi var en 5-6 stykker fra Udtryk og Nordlys-koncernen, som deltog. Og som det der awards-show jo kommer tættere og tættere på, og uddelelsen kommer tættere og tættere på, man møder også nogen, hvor man er sådan, hvorfor er du med? Jeg ved det ikke, jeg får ikke en stjerne. Altså sådan, så bliver jeg sådan, okay, men jeg troede kun, man blev taget med, hvis man fik en stjerne. Jamen, det er jo sådan, plejer det også at være, men det er det ikke altid. Ja. Så der er jo altid, der er de der undtagelser hver år, om det er noget, man gør bevidst, eller om det er bare er tilfældigt. Ja, jeg kunne forestille mig. Jeg ved det ikke med sikkert. Der er ikke nogen, der ved det. Men man selvfølgelig bliver man nervøs op til og sådan noget, og selvfølgelig, når de så siger det deroppe, og det kommer på skærmen og sådan noget, altså så er man jo den der sten, der alligevel har ligget der, vægten på skulderen, det forsvinder jo fuldstændig, og man er jo statisk. Men da du okay, lad os glemme selve awarden. Mailen gjorde det, altså var du enormt som spændt, nervøs, at du skulle sidde med det, eller var den der selvsikker fornemmelse, at vi har præsteret noget, der er så godt, egentlig bare blevet bekræftet? Jeg ved godt, hvad det rigtige svar er, så ved jeg også, hvad det sande svar er. Sådan, altså, jeg ved ikke, det nej, giv mig det sande svar. Jeg tror alle dem, der ser med her... Jeg har sagt, jeg er nordjyde jo. Ja, og ved du hvad, altså sådan, der skal fandme meget for, altså du ved... Du skal hoppe op af stolen. Ja, okay. og det er helt forkert sagt, fordi at hold kæft, hvor jeg er stolt, og hold kæft, hvor jeg er glad. Den er jeg med på. Som nordjyde, og jeg skal ikke tage et helt geografisk folkefærd, og så sætte det i en bås, men som mig er født op og i Aalborg med den kultur, jeg nogle gange kommer med, vi glemmer sgu nogle gange både at fejre vores egen succeser, og også at lige gå fra det der med, det er også fint og godt, til at lige kæft, der slog man lige alle rekorder og bevægede sig over på noget, alle troede var umuligt. Vi åbnede udtryk med den forståelse, at det ville kunne lade sig gøre. Og det er jo sådan lidt det, jeg tror, der er ligegyldigt om det er et kommercielt drive, man har, og man skal ind og ramme en omsætning, eller om det er et niveau, hvor vi skal se, hvor man kan få en Michelin-stjerne, eller hvad det er.
så fungerer mit hoved sådan for os at tage det ned med, hvorfor at jeg ikke eksploderer. Det fungerer, at jeg tror på det, fra når vi skriver. Altså, når vi sætter os ned på den rejse, og hvis jeg tror på det, så er det jo fordi, at det er oppe i min bevidsthed, at det vi gør. Ja. Og der er det der med, at man sådan... Du hører ikke larmen? Nej, og at man opnår målet er bare sådan, yes, det var derfor, vi gjorde det, for helvede. Altså, det er jo ligesom, nu går jeg ud og maler mit hus grønt, og så kigger man... lidt kedeligt? Bare lidt? Det er jo super kedeligt. Ja. Hvor altså, jeg har jo, det er jo perfekt kæreste, jeg har, fordi hun er det modsatte. Det er jo den der med, det hele er fantastisk. Vi går ud og maler vores hus grønt, og så kigger man på huset, det er grønt, bare sådan, hold kæft, det er blevet grønt. Sådan, ja, vi har lige malet i 10 timer nu, altså selvfølgelig grønt. Altså, sådan, og det er jo den ja. Jeg vil ønske, at jeg faktisk var lidt mere den anden type, men det er jeg ikke som menneske. Det er derfor, det er lidt svar, at den rammer, jeg går glad i seng, jeg nyder min succes, men jeg kunne også godt lære med alderen og erfaring at fejre det mere. Det håber jeg kommer til. Det håber jeg kommer til. Okay, jeg kommer lige til sådan lidt mere kritisk spørgsmål omkring udtryk. Ja. Altså, nu har jeg jo selv været i branchen i mange år, og man kender klikkerne. Og jeg vil sige, en Michelin-stjerne på 41 dage, som er jo utrolig flot, det må have kostet nogle relationer. Altså, det må have skabt en eller anden form for, nu kalder jeg det, irritation, jalousi. Er det noget, du har bidt mærke i? Og det, her er vi ikke ude i nævne navne eller noget, men kunne du godt mærke, at der var nogen, der sådan øffede lidt af det, eller tænkte, helt ærligt, nu har jeg ventet 5 år, 41 dage, hvem kender han? Har du kunnet mærke noget af det? Det er en ny branche for mig. Altså, det vil sige, at jeg har ikke så meget klikke eller netværk i den verden. Okay. Og det har jeg faktisk generelt. Altså, jeg er jo en restauratør, der kommer så lidt ind fra højre, som ikke har så mange års erfaring som alle andre i branchen, og er lidt af en anden skole. Så det gode til det spørgsmål er, at jeg har slet ikke de relationer, som der kan af mig. Og hvis du spørger mig, om jeg tror, om der er nogen, der synes, det er irriterende på grund af noget, man måske selv føler sig forbigået af, det tænker jeg da helt sikkert. Men om det har noget med mig som person at gøre, om der er noget med udtryk at gøre Nordlysrejsen, det tror jeg egentlig personligt ikke. Det er i hvert fald ikke noget, hvor det er en relation eller en konflikt, jeg selv har mødt. Okay. Hvor at der har nogen, der har øffet tværtimod. Altså selve uddelingsshowet var jo, altså man går bare rundt og krammer hinanden bagefter, og high five, og alle er jo glade. Og så står der selvfølgelig også nogle mennesker, der havde drømt om noget andet til den uddeling, som ikke skete. Men jeg tror, man er ked af det på sin egen vej. Altså mere end man er altså igen, nu nævnte jeg selv Milko hurtigt Karl Fem, altså, sådan, det er jo til grin. Altså, der er jo ikke en eneste, der ikke siger det i den her branche og sådan noget. Altså, men det er jo blevet lidt sådan en ting, man... Men det minder mig om dengang... Noma kun havde 2 stjerner. Bare lige for at sige. Præcis. Ikke? Altså, Alkemist i dag, der kun har 2 stjerner. Ja, altså, sådan, og det er lidt det samme. Men jeg vil sige... Rasmus Munk var med til Michelin-uddelingen, og ved også, og altså igen, jeg tror måske, vi var mange, der også tænker, der er 3 stjerner, der venter. Selvfølgelig. Altså ved Gud, om der er noget, der skal have 3 stjerner. Det fik han ikke. Han var en af de første, der gav mig en krammer bagefter og sagde kæmpe stort tillykke. Altså, og det er god stil, og det er den fede måde at møde kollegaer på i branchen, 100%. Præcis. Altså man kan sige, det andet sker, som jeg nævnte tidligere, det var lidt mere, om du har været berørt af det. Det er aldrig rigtig sådan mindet på dig som person, eller vedkommende, men man igen har sine egne følelser lidt i klemmen. Jeg har sådan prøvet det lidt i forhold til bare sådan noget som, havde anmelderne set det komme, eller ej. Det var et kæmpe debat. Ja. Og det skabte jo rigtig meget ravage der tilbage i 2006, og som jo måske ikke også var årsagen til, at den lidt mistede i farten, ud over sin egen fejl selvfølgelig, og så skulle man jo arbejde hårdt på at få den tilbage igen. Men det er en helt anden historie. Jeg når på ingen måde alle mine punkterne igennem sammen med dig, Bjarke, så jeg har det sådan lidt. Der må være det, jeg godt kunne tænke, at vi måske prøver at dele lidt med vores lytter, ud over alt det andet. Er der noget, du ved i dag, nu snakker vi brancherelateret, ikke personlige forhold, men mere børneopdragelse, som du sindssygt gerne ville have fortalt dig selv, dengang du startede, som måske kunne have sparet dig for en masse. Og jeg ved godt, at rejsen skal forme sig, og alt det her med, at vi er ikke i dag, hvor vi er, hvis vi ikke var startet. Men er der noget, sådan en takeaway, hvor du kan sige, eller 2, eller hvad det måtte være, at sige, det her, wow, hvis jeg vidste det, da jeg startede, det kunne virkelig have sparet mig.
Jeg tror desværre ikke, det er sådan en guldkorn, som ikke er en floskel. Altså, så det er ikke sådan en, man kan skrive sig ned i notesbogen til næste gang, man selv skal. Men altså, det er jo desværre nok bare en floskel i sådan, alle brancher, alle rejser i livet, at altså, passionen skal gøre værket. Og, man skal igennem rejsen. Ja, og så tror jeg også, en vigtig ting, det er, at altså, der er ikke nogen, der kommer let til noget. Det tror jeg også ligegyldigt, når man kigger på mig, eller man kigger på alle andre, eller verdens bedste kok kigger på Rasmus Munch, som det sted, han er i dag. Altså, der er jo ikke nogen, der skal tro, at han altså bare vågnede op en dag, og så var han dygtig til at lave mad. Der er ikke nogen, der skal tro, at jeg vågnede op en dag, og så havde jeg en Michelin-restaurant, der kom sendt ned fra himlen. Rejsen dertil er lang, den er hård, den er formet, den er skabt i arbejdssved. Altså det kommer man ikke udenom, og der er forskellige retninger af den. Der er også nogen, der knækker undervejs i den. Der er nogen, der altså har en hårdere rejse end andre på nogle måder, men fælles for alle. Du skal arbejde hjem, du skal have erfaring, du skal tage dine lærepenge, og det er ligegyldigt, om du er restauratør, økonomisk uddannet, kok, sommelier. Er ikke nogen, der kan tingene fra start af. Der er nogen, der kan lære hurtigt, og nogen, der kan nogle ting. Men det der med at kigge på andre, og på bord, snakke med udtryk og sådan noget, så tænke, at altså misundelse må man godt have, der skal være en lille gnist af, at man godt vil opnå noget, som andre også har, men gå nu bare ud og gør, altså prøv. Og så igennem rejsen. Man skal igennem rejsen. Man skal igennem rejsen, og jeg tror også nogle gange, så skal man ikke lade den gode plan stå i vejen for den perfekte plan. Altså sådan, hvis man var ude på rejsen, så også, altså, ja, lidt som du sagde, at det vidste du godt, at det ligesom er, men gå ud på det, og så skal du nok perfektionere dig i det. Altså du bliver nødt til at starte et sted, du bliver nødt til at starte ydmyg, og du bliver nødt til at forstå, at du ikke er den bedste fra start af. Og højst sandsynligt bliver du heller aldrig. Der er meget, meget få mennesker, der er den bedste til noget. Ikke? Altså, det er meget, meget få mennesker desværre. Så ja, eller bedst til alt i hvert fald er helt og bedst til alt, præcis. Så lad være med måske også at have det som mål, men have passionen, rejsen, drivkraften til produktet som mål. Og det er jo det, jeg elsker ved min branche, det er jo, at de fleste af mine kollegaer er jo ofte meget, meget dygtige kokke, eller meget, meget dygtige mennesker, eller meget, meget passionerede servicegiver, og det sjove er jo, de vil jo faktisk ikke nødvendigvis samme rejse som mig, fordi det er slet ikke det, de er der for. Det er slet ikke det, de er i branchen for. De er der, fordi de har kærligheden til det produkt, de står med. Det er passion for at gå på arbejde, lave god mad, eller give en god oplevelse, servicere, eller have en restaurant, hvor du bare er den dygtigste restauratør lige her. Ser folk i øjnene, møder dine stamgæster og sådan noget. Det er jo det, de fleste er for. Og så er vi jo nogle få, der er skør ligesom mig, der også altså, vil noget andet. Men det gode er jo, det er jo to helt forskellige ting. Men fælles for os er, at det er jo passionen for at være dygtig til det, vi er. Og jeg er jo nok mere entreprenør og forretningsmand i sandheden, end jeg egentlig er. Altså fagperson i restaurationsverdenen. Og det er jo kæmpe styrke der, i det her tilfælde. Ja, det er i hvert fald det, der er det rigtige for min rejse. Altså, jeg vil sige, du har i hvert fald sat barnen sådan, at der er nogen, der vil gå efter at slå de der 41 dage. Det tænker jeg. Det tænker jeg er jo naturligt. Det er motiverende. Jeg tror, du vil få et smil på læberne, når det sker, og egentlig være den første til at high-five dem. Der er jo mange, som gerne vil ind i branchen, og vi talte lidt om det tidligere. Men man kan sige, en ting er, at man skal igennem rejsen for at have erfaring, forme sig, finde retningen, komme med det udtryk, man nu engang kommer med. Men er der noget, du tænker, der kunne være til folk, der ikke er startet nu? De sidder der og drømmer om enten at åbne en café, en restaurant, en food truck. Er der noget, du tænker, inden du hopper ud i det? Er der i hvert fald 1, 2, 3 ting, eller hvad det måtte være, der er vigtigt, du lige gør, eller sætter dig ind i, før du rent faktisk tager beslutningen? Jeg tror virkelig, der er en, som jeg faktisk nok ikke engang havde med fra start, eller ikke faktisk, altså, men som jeg tror, der er så mange, der glemmer. Og det er, hvorfor gør du det? Ja. Altså, hvorfor hvad er det, du vil opnå? Vil du opnå økonomisk frihed og tidlig pension, og vil du opnå kærligheden omkring at stå i din egen biks med mennesker, du kan servicere og holde af og skabe dit eget team? Vil du opnå perfektionen omkring at skabe produkter unikt? Hvorfor gør du det? Og er du klar til at få tid væk fra konen, børnene, for at komme derhen? Altså, så virkelig forståelsen, fordi at der tror jeg, der er ret mange, der bliver forelsket i det, man kan se nogle gange. Ej gud, der skal virkelig lave en vinbar, det kunne fandme være hyggeligt. Og så glemmer man faktisk at snakke om, hvad er det, vi vil med det her? Vil vi have 100 vinbarer og lave en kæde? Er det Jones & Juice, der er inspirationen?
er det den lokale vinbar, hvor vi 3 gutter, vi kan mødes og snakke og drikke vin, men måske ikke bliver særlig rige. Altså, den okay. er, altså, for søren forstå, hvorfor filan man gør det. Det tror jeg vigtigt. The big why. The big why. Okay. Og så hold fast i det igennem din rejse også. Det må jo godt ændre sig, men når det brænder et eller andet sted, så husk, hvorfor er det, jeg gør det. Ja. Altså, så hvis at man for eksempel måske ikke er så økonomisk stabil eller stærkt, var det så egentlig målet? Behøver man egentlig at være det? Er man villig til at ofre at flytte i en mindre lejlighed, eller flytte lidt længere uden for København for at holde fast i den her drøm? Altså, er det drømmen? Altså, lad være med at kigge på sportsbilen. Altså, det er hele den der med, hvad er det, du vil have? Og vil du være rig? Lad være med at gøre det i restaurationsbranchen. Det er så råd nummer 2. Altså, det er sådan, hvis det er det, der er dit why, at du skal være økonomisk... Find på noget andet. Og lad være. Det tror jeg er sådan de 2... det tror jeg, det er faktisk nogle gode takeaway. Bjarke, din rejse er jo... Jeg vil ikke sige først lige startet. Du er 35. Du har nået fantastisk resultat. Det er en solid virksomhed. Der er masser af muligheder derude, og om du opkøber, bliver opkøbt, fusionerer, gør rejsen former til ud over landegrænserne, hvad det må være. Hvad er det, du gerne vil efterlade? Tænker du over, hvad det er for noget, du skal give videre eller efterlade, ud over smukke restauranter? Det gør jeg faktisk mere end så meget andet. Det er ret sjovt, fordi det er faktisk en af de ting, jeg tit har med til møder og snakke, og mit why begyndte at ændre sig. Og det kan jeg jo mærke med, jo mere impact jeg faktisk får i en branche, som jeg slet ikke... Det var igen det der med, jeg troede ikke, jeg skulle ind og være den person, jeg er i dag. Jeg troede ikke, jeg skulle være ind og være en af de større koncerner, og faktisk have en stemme i den her branche, da jeg startede overhovedet. Jo mere jeg kan se, at den kommer, og jo mere jeg kan se, at jeg bliver relevant, jo mere begynder jeg også at forstå, hvorfor jeg egentlig er det. Grunden til, at jeg er det egentlig tilbage til starten på snakken. Prisdifferentiering, prisstruktur, forståelse for udbud og efterspørgsel, forståelse for data, forståelse for, hvordan man egentlig går ind i en industri, der er tussegammel på mange ting, og båret af passioner og normer og systemer, som der er skabt i forhistorien, og måske kan ændre det. Og det er egentlig det, der godt må stå på min gravsten, kan jeg mærke, at det er faktisk, at jeg gerne vil ændre noget i branchen til det bedre for os alle sammen, og det lyder sådan lidt utopisk, men det der med at tage det, som vi gør, og så putte det ud til noget, som alle kan. Okay, det var det, altså, du ved godt, når man udvikler noget, bruger meget tid på det, holder man sådan lidt fast i det, fordi nu virker det så videre. Du vil gerne dele den viden. Altså, det skal være muligt for, nu siger vi bare, om det er en white label løsning, eller om det er selve know-how bag det. Det vil du gerne dele. Meget gerne. Så det er ikke... Jo, restauranterne står der forhåbentlig i mange år endnu, men det er ikke det. Det er mere, at du kan dele en masse viden, som kan ændre på eksisterende som fremtidig drift af restaurationsbranchen. Jeg tror, jeg vil ændre gamet. Altså, jeg vil ændre hele gamet for hvordan restaurationsbranchen eksisterer. Jeg vil ændre måden, folk de går ud og spiser. Jeg vil også ændre det for brugeren. Jeg vil ikke bare ændre det for restauratøren, at han får nogle værktøjer, der kan gøre, at han kan optimere lidt på sin indtjening. Ved Gud, der er mange af, der har det nye lagermodul, eller nu kan du lave din vagtplan ud for det her system her, hvor vi også har været med og sådan noget. Det er der mange andre, der har været til mig i hvert fald. Jeg vil ændre gamet for, hvordan du og jeg finder ud af, at vi skal ud og spise med vores kone i morgen aften. Jeg vil ændre gamet for, hvordan vi mødes omkring mad. Jeg vil ændre gamet for hele branchen i det. Altså det hele vejen rundt. Stor space. Store drømme, store tanker, og det er også derfor, at mit why bliver mere og mere sikkert i, at jeg kan mærke, jo mere og mere styrke jeg får, jo mere og mere jeg får lov til at vise mig lidt i den her branche, i hvert fald i det her snævre lille felt, der hedder København. Jo mere tør jeg faktisk at tro på den rejse, er det også fordi, at det vi sidder og bygger på, det jeg bruger min tid på, det jeg arbejder på, det er det. Og vi kan det godt. Det ligger der. Og det er jo tilbage til, at altså, det kommer. Om det er mig, der skal skrive det på min gravsten, og andre får lov til at skrive det, det er sådan set ikke så vigtigt. Men så kan du i hvert fald få den med. Jeg var med til det. Altså, det er jo en tendens, man skaber, ikke? Ja. Jeg tror også, at jeg har været med til at skabe den der lidt billige tendens, uden at man vil på nordisk koncern på det, men det har vi jo på en anden måde, hvor vi bare har gjort det digitalt. Jeg vil sige prisbevidst. Enig? Ja, fordi igen, billig kan altid diskuteres, men jeg vil sige prisbevidst 100%. Meget altså, der er nogle ting, der rykker sig, og det er jo faktisk det, jeg måske gerne vil lidt væk fra det der ordbiler, som jeg lige selv brugte med at det er den vej, vi skal med, at nu skal vi alle sammen, og dyb respekt for meget, meget dygtigt Torben Klip på, men nu skal vi alle sammen ud mod bouillon. Men så lige pludselig begyndte alle restauranter, igen respekt for svinegrupper, respekt for masser af noget, men der er lige pludselig mange, der begynder at løbe den samme retning. Ja.
Og den var jeg sådan lidt sådan, hold, og det er ikke fordi, det konkurrerer med mit eller noget som helst. Dyb respekt igen for Bouillon, jeg synes, den har alt sin berettelse, men jeg tror ikke, vi alle sammen skal løbe den vej. Nej. Fordi så tror jeg, at tingene begynder at gå galt. Og det er egentlig det, jeg gerne vil hen til, at kan vi lige tage det skridt et notch videre, og så egentlig bare have prisstruktur og bevidsthed omkring, at der er forskellige mennesker, der vil give forskellige ting for forskellige oplevelser, som man kender de andre. Det tror jeg faktisk godt, eller det ved jeg kan skabe, fordi vi har skabt det. Nu skal det bare ud og i gang. Jeg er slet ikke i tvivl, Bjarke. Det er jeg er ikke i tvivl, om du nok skal nå det, og hvor din vej, kan man sige, fører hen om 5-10 år. Det tænker jeg bare, at vi alle sammen vil følge med på sidelinjen. Om ikke andet, så er du rigtig god til at opdatere din post og LinkedIn. Jeg er mega glad for, at du har tid til at komme ind til os. Og det er mig, der takker. Glæder mig til også at komme og besøge lidt flere af de steder, jeg allerede har prøvet. Du er altid velkommen. Tak, Bjarke. Tak. I har været med til episode 4 med Bjarke Just, ejer og driftsmand bag Nordlys-koncernen. Gå ind på nordlys.dk, se en masse lækre restauranter, vælg dit næste besøg og lær mere om, hvad er det for en rejse Nordlys-koncernen er på, og måske få lidt insider-viden om, hvad der sker næst. Som altid, klik, subscribe nede i bunden, følg med os på Spotify og YouTube, og jeg glæder mig til, at vi ses til næste episode. Ha' det godt.